Hej, mit navn er Marie Olufsen, og jeg taler i dag på vegne af... Bevæger den sig? Det gør den faktisk. Det var ikke meningen. Jeg taler i dag på vegne af aktionærforeningen Best Women. Vi er en forening, der arbejder på at få flere kvinder ind i danske virksomheders bestyrelser og ledelser. Vi har købt aktier i FL Schmidt, fordi andelen af kvinder i FL Schmidts bestyrelse og topledelse er meget lav. Der er i dag kun én generalforsamlingsvalgt kvinde i bestyrelsen og én kvinde i topledelsen. Den erfarne aktionær i FL Schmidt vil vide, at det i år er fjerde år i træk, at vi står heroppe på talerstolen til generalforsamlingen. Og det er faktisk virkelig ærgerligt at stå her igen. For grunden til det, det er jo netop, at vi synes, at den måde ledelsen og bestyrelsen er sammensat på, ikke er god nok. Og som aktionær, så er det meget utilfredsstillende at skulle stå og gentage sig selv år efter år, uden at der rigtig sker noget ved det. I Best Women, der synes vi, det er et problem, at der er så få kvinder i FL Schmidts bestyrelse og ledelse. Men den holdning er vi jo altså ikke alene om. I Danmark, såvel som i Europa, er der de seneste år blevet lovgivet på området. Netop for at sikre, at virksomhederne gør en aktiv indsats for at fremme kvinder til bestyrelses- og ledelsesposter. Som en børsnoteret virksomhed, så er man ikke kun forpligtet til at leve op til lovgivningen, men man er også forpligtet til at følge de gældende anbefalinger for god selskabsledelse. Det synes vi i hvert fald. Vi synes, at man skal tage de her anbefalinger alvorligt. Og men vi er meget glade for, at FL Schmidt-direktionen i det seneste år er blevet styrket med i hvert fald én kvinde, så er der i bestyrelsen ikke sket nogen fremskridt de sidste tre år. Og i den nye ledelsesrokade, som vi blev præsenteret for tidligere, der var der heller ikke plads til nogen kvinder. Det er rigtig utilfredsstillende, og vi kan simpelthen ikke forstå, hvorfor. Er det, fordi det er svært at rekruttere dygtige kvindelige kandidater i en branche, der traditionelt domineres af mænd? Eller er det faktisk, fordi FL Schmidt ikke mener, at styrket kønsdiversitet i bestyrelser er en vigtig faktor? Hvis vi ser på de største europæiske virksomheder i cement- og mineindustrien, så er der en helt anden holdning til tingene. I de seneste 1-2 år, så er der kommet mange kvinder ind i bestyrelserne i ellers mandsdominerede virksomheder. Blandt andet i Rio Tinto Group, Lafarge og Holcim. I Holcim så er det faktisk en dansk kvinde, Hanne Birgitte Brandbjerg Sørensen, som er indtrådt i bestyrelsen. Det glæder os, at udlandet i det mindste har åbnet øjnene for dygtige kvindelige ledertalenter. Men desværre virker det altså som om, at der fortsat er lange udsigter for kvindelige ledere og kvindelige ledere med ambitioner om bestyrelsespladser i Danmark. Det er, hvad vi vil kalde talentspil. Som aktionærer synes vi, at tiden længe har været moden til nogle udskiftninger i FL Schmidts bestyrelse. Der er behov for nye kræfter, og der er behov for nyt udsyn. Det er ikke nogen hemmelighed, at FL Schmidt har haft nogle hårde år. Det har vi hørt flere gange. 2013 var katastrofalt. 2014 var lidt, men ikke meget bedre. Aktiekursen er i de seneste 4 år faldet med næsten 30%, hvilket afspejler investorernes faldende tiltro til FL Schmidt. Og til sidst så har bestyrelsen i 2012 også foretaget en række risikofyldte opkøb, som medførte ret store værditab for virksomheden. Selvom bestyrelsen nu har fastlagt en stram økonomisk kurs for FL Schmidt, som jo er en god ting, så mener vi altså, at det her det bør ledsages af udskiftning af bestyrelsen, og vi synes, det vil være meget passende at udpege flere dygtige kvinder. Vi kan jo se, at det ikke sker i år. Der er dog en, der er på genvalg. Men vi ser frem til, at det forhåbentlig sker til næste års generalforsamling. Tak for ordet. Jamen, jeg vil gerne sige tak til Maria Olufsen fra Best Women for indlægget. Med hensyn til kvinder i direktionen og bestyrelsen, så vurderer bestyrelsen for FL Schmidt løbende mangfoldigheden i såvel bestyrelsen som direktionen samt blandt ledere og medarbejdere. Og ved udgangen af 2014 så udgjorde kvinder 14% af det samlede antal medarbejdere i FL Schmidt, mens 10,3% af samtlige ledere er kvinder. Bestyrelsen har et ønske om, at antallet af kvindelige ledere på længere sigt skal afspejle andelen af kvinder blandt samtlige medarbejdere. På den korte bane har bestyrelsen defineret et mål om, at kvindelige ledere skal udgøre mindst 10% i 2014, hvilket er nået. Bestyrelsen, hvis vi skifter til det,
har sat et mål, at andelen af kvinder i bestyrelsen skal udgøre mindst 25% i 2016. I dag udgør andelen 16% af de generalforsamlingsvalgte medlemmer af bestyrelsen. Hvis man ser på samtlige medlemmer, så bliver det sådan noget som 22,23%. Men hvad der også er vigtigt at understrege, det er, at det til enhver tid er vigtigt at sikre, at bestyrelsen har de rette kompetencer i forhold til koncernens aktuelle udfordringer. Lad mig også slutte med at sige, at jeg er selvfølgelig glad for, at Maria Olofsen også giver sin lille smule ros for det forbedrede resultat, og det er helt klart, at vi har store ambitioner om at forbedre det yderligere. Og som sagt, diversity er et vigtigt emne for os, og vi har målsætningerne på plads og arbejder på at opfylde disse målsætninger.